Her ser vi det smukke Middelhav. Flere århundreder før Kristi fødsel var der et folkeslag, som havde navnet fønikerne. Fønikerne var et handelsfolk, og de handlede med de små byer ved Middelhavets kyst. En legende fortæller, at på en rejse fra en by til en anden, så skete der det, at de i en storm stødte på grund. På stranden fandt de noget drivtømmer, som de ville bruge til at lave et bøvl af. For at støtte brændet, så det ikke skred ud i sandet, hentede de nede i skibets lastrum nogle sække med salpeter. Da bålet var tændt, varmede sømændene sig ved ilden, og de spiste noget mad, før de lagde sig til at sove. Den næste morgen var bålet brændt helt ned, og så ville de lige rydde lidt op omkring bålstedet. Pludselig opdagede de noget mærkeligt nede under asken. Hvad var dog det? En stor gennemsigtig plade lå i sandet. De undrede sig meget. Hvordan var den kommet? Var det troldorm eller hvad? Nej, det var det ikke. Det var varmen fra ilden, som fik salpeteren til at smelte sammen med kvartsandet. Og da det i nattens løb blev afkølet, var det blevet til en hård gennemsigtig plade. Det første glas havde set dagens lys. Og dog, jeg vidste kun en skrøne med en god historie.